Hans Jørgen? Det er ikke en sang, om du kan godt høre, at I nogen er over på øerne. Navnet er Sten Skejby, og jeg er i dag bestyrelsesformand for en række fonde her under Novo Nordisk Fonden og nogle selskaber. Og jeg er uddannet her på Aarhus Universitet, faktisk i det her laboratorium har jeg gået. Jeg er kemiker, startede på fysik og kemi, endte med at blive kandidat og derefter Ph.D. i organisk syntetisk kemi. Jamen, det er da stort at blive udnævnt til årets æresalumne på Aarhus Universitet. For det første har jeg stor, stor veneration for universitetet, og for det andet er der så mange andre, man kunne have valgt. Og det, der glæder mig særligt, det er, at jeg bringer kemien op på den skammel, det er at komme op som årets æresalumne. Ellers var studietiden præget af masser af hårdt arbejde, masser af socialt liv, gode sportsaktiviteter og mange andre positive ting. Lugten i laboratoriet var forfærdelig, men alt andet har jeg en meget, meget positiv erindring om. Aarhus var en fantastisk by at være studerende i, tæt på vand og skov, og når man cykler op af Hjortensgade og ser campus hver morgen, det var virkelig en stor fornøjelse. Mens jeg var adjungeret professor på universitetet, som jeg var fra 99 til 2009, der kom jeg her en gang om året, eller måske to gange om året, for at have en samtale med PhD-studerende. Og det jeg kunne hjælpe med, det var at forstå lidt om, hvad jeg troede, man lagde vægt på i erhvervslivet generelt. Hvad var det, de skulle være opmærksom på? Jeg tror, den vigtigste drivkraft for mig, det er nysgerrighed. Altid frygtelig nysgerrig for, hvad er der rundt om det næste hjørne, bagved den der tilsyneladende det faktum. Hvad gemmer der sig bagved det?